frustrerende som ledig at skrive bunkevis af ansøgninger og aldrig blive kaldt til samtale. Det er ingen nyhed, men det er det til gengæld, at det måske kan hjælpe at gå til fest. Fest for fyrede kalder arrangørerne det, og i dag foregik det i en hal i Aarhus. Det hele er stablet på benene af frivillige, som selv har prøvet at blive fyret og ved, hvor vigtigt det er at komme ud og netværke. Vi har inviteret en række firmaer. Doris Nielsen kender til det der med at lukke sig inde, når man bliver fyret. Man kan så nemt køre fast i sådan en trummerum med, at det giver ingen job, og det er også synd for mig og sådan noget. Vi dyrker ikke klønken, vi vil gerne give noget inspiration. Og det kom cirka 500 for at få. Når man får afslag, så kan man jo da godt regne ud, det kan måske lige kvikkes lidt op. John hedder jeg. Derfor denne fest for de fyrede, hvor man for eksempel kan få gennemgået sit CV og sin ansøgning af en professionel. Du må gerne knytte en lille kommentar til hver kompetence, hvis du vil. Og der bliver ikke lagt fingre imellem. Hvis du forestiller dig, at jeg har 200 ansøgere til et job, Ja. og jeg skal sidde og læse alle de her linjer igennem, Ja. så går bladet ud af venstre. Initiativet startede for 4 år siden i København for nogle ganske få. Ja. I dag foregår fest for fyrede i flere byer i Danmark. Okay. Alle arbejder gratis, og firmaet Jobindex spytter lidt i kassen til kaffe og sandwich. Meningen er, at de ledige skal skaffe sig et netværk og få inspiration. Hvis man bliver ved med at gøre det samme, så går i samme spor, så kommer man ikke videre. Man skal nogle nye veje. Navnet Fest for fyrede stammer fra projektets start, da en gruppe IT-fyrede mødtes til chili con carne og fadøl. Jeg kunne tænke mig at forestå dig, at du herover sætter kontaktinformationer. I dag er det fest med indhold, Super. og de ledige får noget med derfra. Jeg skal virkelig stramme op på den her CV. Held og lykke med det. Og så lige et sidste råd, før festen lukker. For hvis man bliver hjemme på sofaen, så sker der i hvert fald ingenting.